I hele min, hvad skal man sige, YouTube-karriere, der er den her video nok den video, der har været allerhårdest at optage nogensinde. I går, mandag den 25. januar, faktisk mere eller mindre på præcis samme tidspunkt, som jeg optager videoen lige nu, så valgte Chelsea altså officielt at fyre Frank Lampard, og der kom meget hurtigt rygter omkring det, og man så Fabrizio Romano selvfølgelig, en af de helt store, here we go, man skrev det, og når man ser det, så tænker man, ja, okay, det sker. Matt Law skrev det også, som er sådan en af de basically nok den mest troværdige journalist fra Chelsea, så ja, man så det, og man var sådan lidt, ja, det kommer til at ske, og man var egentlig lidt klar på det, og så kommer den officielle udmelding fra Chelsea, og så er man sådan lidt, holy fuck, så rammer det egentlig lidt hårdere alligevel, for det er sådan lidt, der er sådan en eller anden tanke, man går i baghovedet og tænker, det kan være, det er fake news, altså man tror ikke på det vel, men who knows, nej, det var det simpelthen ikke, den var god nok, og selv i dag, 24 timer senere, så har, og det mener jeg dybt seriøst det her, så har sådan, ligesom realiteten, opfattelsen ikke rigtig sådan gået ind endnu. Altså det er virkelig, virkelig surrealistisk, og det er jo sjovt, fordi som Chelsea-fan har jeg set rigtig mange trænerfyringer i løbet af min tid som fan. Jeg har set trænere gå, hvor man har tænkt, det var godt nok en mærkelig beslutning, nok den der var hårdest for mig at se, det var Antonio Conte. Det er nok den hårdeste trænerfyring, jeg sådan selv har, altså hvor jeg kan huske, at jeg selv har siddet og ligesom overværet det, fordi Mourinho tilbage i 2015 var sådan lidt mere, man forstod det godt, og det gør man også måske med Frank Lampard her, men alligevel er den bare lidt hård, og simpelthen også bare fordi, det er lidt på grund af den, altså den person Frank er, sidder jeg og kalder ham, som om han er min bedste ven, Lampard. Hvad er det? Altså, det er sådan lidt, han er det, måske det største klubikon i vores historie. Altså, John Terry, måske Drogba er også deroppe, men Lampard er vitterligt vores topscorer of all time. Det siger vist mere eller mindre det meste. Og så tog han trænerrollen, og nu er han væk, og nu er han fyret. Og det er sådan lidt, ja, jeg ved ikke rigtig, igen, det er svært for mig at sætte ord på, jeg lavede den her video, hvor jeg ligesom bare kom med en reaktion, og som I nok allerede bemærket indtil videre, så er der ikke skrevet noget manuskript til, eller noget, jeg har ikke siddet og skrevet nogle stikord ned, jeg vil komme ind på, altså jeg sidder bare og fyrer, altså direkte fra hjertet af her, og det kan godt være, at videoen måske bliver lidt rodet på grund af det, det beklager jeg, men det er simpelthen også bare fordi, jeg vil hellere have den mere autentiske reaktion på det, jeg vil hellere have, at jeg fortæller det, som jeg oplever det, og direkte, altså uden filter, uden jeg skal sådan sidde og overveje, hvad jeg vil sige, at det bare bliver, det her det er min raw reaktion, det håber jeg, I vil sætte pris på i hvert fald, og hvis det ikke er jer, så er det måske ikke her, I skal se det, men i hvert fald, lad os, altså, ja, hvor fuck skal man begynde, altså, I don't even know, vi kan gå tilbage til, da han blev ansat. Jeg lavede faktisk en video omkring det. Dengang kan jeg huske, det var en af de allerførste videoer, jeg lavede i den her nye lejlighed her. Og by the way, ja, som I nok ved, så har jeg jo klippet mig skaldet. Det er derfor, jeg har kasket på. Hvis I vil se, hvordan jeg kommer til at se ud i skaldet, så tjek Relevant Podcast ud i morgen. Kommer onsdag selvfølgelig, som altid. Og der snakker jeg faktisk også omkring det her med Lampard-fyringen. Og det vil, der får jeg min reaktion legit lige i det, der sker. Så hvis I vil have sådan en ultra raw reaktion, så kan I få den der i hvert fald. Men her er sådan lidt et forsøg på at samle mine tanker op, i hvert fald. Men ja, som sagt, vi ansatte ham, og jeg lavede den video dengang, hvor jeg egentlig snakkede om, at vi var lidt altså noget rod, fordi Sarri var smuttet ud af ingenting, og vi havde transferban, og vi havde solgt Hazard. Så vi var sådan lidt fucked. Basically, og der kan jeg huske, at jeg snakker omkring det med at hyre Frank Lampard, hvor jeg faktisk siger, at selve overordnet set, så synes jeg, at det var for tidligt. Jeg tror, at mange Chelsea-fans havde det på det tidspunkt, lidt ligesom mange Liverpool-fans sikkert har det med Steven Gerrard. Jeg tror, at der er rigtig mange Liverpool-fans, der sidder derude og tænker, en eller anden dag, så skal Gerrard være vores træner, og han skal føre os til Premier League-titlen. Han skal vinde det, han aldrig formåede selv som spiller. Altså, det giver god mening, det er en ren altså, eventyrshistorie. Men mange Liverpool-fans sidder måske og tænker, lad os lige give det, hvis ikke 5, så måske endda 10 år eller sådan noget. Det skal være længere ude i fremtiden. Og det var sådan der, man havde det med Lampard også. Han var lige begyndt at træne i Derby og havde en okay første sæson. Og man tænkte, okay, lad os se, hvad han kan udvikle sig til. Og så måske om 10 år kan han tage over i Chelsea. Han gjorde det simpelthen efter sin allerførste sæson nogensinde som træner. Så
du vælger at hive en af de absolut mest, altså, ja, altså en træner uden erfaring, altså en sæson, så hiver du ham ind på den trænerpost i hele verden, der er allermest kendt for at være hård og no mercy, og det er bare, hvis du ikke performer, så du ud. Altså, vi fyrede Conte, efter at han vandt os Premier League og FA Cup'en på 2 år. Vi fyrede Mourinho, efter han lige havde vundet Premier League. Jeg ved godt, han havde en dårlig sæson stadigvæk. Vi fyrede Ancelotti sæsonen efter, at han havde vundet The Double i sin første sæson, fordi han sluttede nummer 2. Altså, come on. Og så hiver vi Frank Lampard på den. Det er sådan lidt, hvad forventer du? Men som sagt, jeg synes, det var den rigtige beslutning på det tidspunkt, fordi vi var i den position, vi var i. Vi var i en position, hvor vi havde transferband, Hazard var smuttet, og der skulle til at komme rigtig mange nye unge spillere ind. Og der synes jeg, at Lampard var et fint shout, fordi det var sådan lidt en freebie, kalder jeg det. Altså, det var sådan lidt lav, der var faktisk lav risiko ved at gå med det, og omvendt så var der høj, altså high reward, low risk, high reward, som man siger, simpelthen fordi, at hvis det ikke fungerede, når man okay, altså hvad kunne du forvente? Det er unge spillere, altså det er ikke engang sikkert, at andre, altså trænere med høj erfaring, og altså, virkelig gode trænere, kunne have gjort det selv. Og så får man ligesom en mand ind, som kender til holdet in and out, altså, og en spiller, der selv har gået igennem det her udvikling helt fra, da han signede, fra da han var helt ung, da vi hentede ham fra West Ham, og til at han blev legit en klublegende. Altså, han er jo perfekt at få ind for at få nogle af de spillere som Mason Mount og Tomori og Sumar, Reece James, og jeg kunne fortsætte endnu ind, hvilket han også har gjort. Og det viser så bare, at den chance, vi tog, var fantastisk. Altså, vi fik top 4, vi gik videre fra Champions League-gruppen, og vi var i en FA Cup-final, hvor vi endda var foran, tabte til Arsenal, lortekamp, lad os bare glemme den hurtigst muligt. Men altså, overordnet set, så var det jo en virkelig godkendt første sæson, sidste sæson, og ikke mindst også taget i betragtning af, at vi vitterligt kun havde fået Pulisic ind som en ny spiller, og så Kovacic havde vi hentet permanent. Det var alle de transfers, vi lavede. Så derfor synes jeg, det var perfekt, at man siger, okay, Frank Lampard, han overraskede første sæson, han gjorde det godt. Lad os investere i det her projekt, lad os give ham flere penge, lad os bygge et hold, som altså, han kan tage til det næste niveau. Og jeg har så også, det vil jeg ikke komme for meget ind på her, fordi den her video kan da ikke være sådan legit en time lang, jeg kunne snakke i uendelighed om det her. Men man har læst meget omkring, at Lampard og selve vores bestyrelse, og mere specifikt Marina Granovskaya, tror jeg man siger, hende der basically er på alle billederne, hver gang vi signer en ny spiller. Hun og hende og Lampard har haft lidt nogle udfald, fordi Frank Lampard vil rigtig gerne hente en spiller som Declan Rice ind, og det var de trætte af at høre på. Han vil også rigtig gerne hente en spiller som Tarkowski ind fra Burnley, som også er altså lidt den her profil, han sådan efterspørger Lampard, sådan engelske spillere, og gerne unge også, og det var også derfor, at han så gerne ville have Chilwell ind, som vi så rent faktisk hentede ind. Men det her med, at Lampard havde nogle signings, han gerne ville hente ind, som ikke blev hentet ind, og de var trætte af at høre på, han blev ved med at brokse over det, eller ikke brokse, men blev med at sige, at han gerne ville have dem, og så modsat, at der blev hentet spillere som Timo Werner og Kai Havertz og sådan noget ind, som efter sine, ikke fordi Lampard ikke vil have dem, men han havde ikke sagt, han havde ikke selv altså foreslået de transfers. Og så kan man også godt lidt forstå, at man tænker sådan lidt, okay, så du stikker ham simpelthen så mange nye spillere, som han ikke engang har bedt om, og så forventer du, det får dig til at virke. Men igen, det er en helt anden stak, det vil jeg ikke komme for meget ind på, at det ikke rigtig det, det skal handle om, men jeg synes bare, det er en lidt interessant vinkel at tage på det, bare sådan lidt, what? Altså, problemet var åbenbart meget større, end man virkelig troede. Altså, jeg sad i sommer og var mega hype over alle de her signings her, og nu er det sådan lidt, shit. Det måske var det ikke, var det rigtige valg, det ved jeg, altså det er jo ikke fordi jeg skal sidde og sige, det ikke var det rigtige valg overhovedet, men set i kontekst af det, kan man i hvert fald godt måske diskutere det lidt mere, i stedet for at man bare siger, åh, det var fantastisk signings, nu kan man måske stå og sige, var det det man skulle, jeg siger ikke man ikke skulle, man kan godt bare diskutere det. Så ja, Lampard, vi fik spillerne ind, og det har bare ikke fungeret. Simpelthen, altså selv legit, vi er bogstaveligt talt halvvejs ind i sæsonen, vi har spillet 19 kampe, og jeg ved stadig ikke, hvad vores bedste holdopstilling er, og det er også noget, jeg har snakket om meget, det snakker jeg meget om på podcasten også. Hvis I vil have min Chelsea takes, så kan I lytte til relevant podcast selvfølgelig. Der snakker jeg rigtig meget omkring det her med, altså alle mine tanker om Chelsea, vi går igennem kampene, vi spiller osv. Og der har jeg været meget kritisk omkring Lampard 100%, og det står jeg ved 100%, fordi igen,
holdopstillingen har været svær at finde. Det er lidt svært at finde en spillestil, ud over bare smide nogle indlæg ind, hvilket heldigvis har virket okay, fordi Reece James er skidegod til at lægge indlæg, og Chilwell har også gjort det rigtig fint. Men ud over det, så er det lidt som om, der var for mange spillere et eller andet sted. Fordi hvis vi spiller en 4-3-3, okay, så kigger du på midtbanen. Der har du Gilmore, Kante, Kovacic, Jorginho, Mount, Havertz. Det er 6 spillere lige der. Sjov nok kan der kun være 3 midtbanespillere i en 4-3-3. Så hvem fanden smider du ud der? Altså, det har været et kæmpestort puslespil. Du kan gå op foran os. Du har 3 angribere. Giroud, Werner og Tammy Abraham. Alle 3 spillere, som hver især har en god grund til at skulle starte. Giroud, fordi han er det sikre valg. Du ved, hvor du får. Han scorer basser. Timo Werner, fordi han er det nye indkøb. Det er ham, du forventer skal score målene. Så hvorfor ikke bare gå med ham, siden det er det, han blev hentet ind til. Og 3, Tammy Abraham, det unge talent, som faktisk har haft en okay godkendt sæson indtil videre, synes jeg personligt. Så igen, er der bare lidt sådan, måske lidt dissonans imellem tingene der, og ikke mindst også på kanterne, hvor du har Hudson-Odoi, Ziyech, Pulisic, så smider du Werner derud også lidt pludselig, det er sådan lidt, altså, hvor skal man starte henne? Altså, I don't fucking know. Altså, jeg skal også sige, at jeg siger ikke, at jeg kunne gøre det bedre, fordi jeg vil fandme ikke stå i den situation. Altså, jeg sidder og spiller med FIFA-karrieremål, og jeg føler, at jeg har svært ved det, altså, come on. Altså, så jeg kan sagtens forstå, at det har været svært for Lampard, og som sagt, halvvejs ind i sæsonen, og det har ikke fungeret endnu. Vi havde et godt run på et tidspunkt, hvor jeg tror, vi vandt 4-5 kampe i streg, eller sådan noget den stil, hvor det gik virkelig, virkelig godt, og vi scorede bare mål for sjov. Og så får vi et nederlag til Everton, får et nederlag til Wolves, og der begynder jeg egentlig at gå lidt nedad, fordi vi slår Leeds bagefter, men siden der, så har vi bare tabt, og tabt, og tabt, og tabt, og tabt. Og vi har kun vundet kampe i FA-Cuppen. I kan godt selv se, hvor det var ikke godt nok, det var det simpelthen ikke, og altså ikke bare nok med, at vi taber, fordi jeg siger ikke, man skal vinde hver enkelt kamp, men det er måden, man taber på. Altså, vi møder City, og vi møder Leicester, begge hold, fuldstændig kører os midt over. Altså, fuldstændig, vi havde ingen chance, selv den ene kamp, vi spiller imellem alt det her, hvor vi møder Fulham i Premier League, hvor vi vinder 1-0, altså igen, Fulham. Det hold, vi skal slå med meget mere end 1-0. Jeg ved godt, at Fulham var en god steam og så videre. Respekt for det. Men vi, med de ambitioner, vi har, skal vi gå ud og levere mere. Det er i hvert fald mit 100% ærlige svar på det. Altså, det har ikke været overholdt, hvad kan man sige, forventningerne til præstationerne overhovedet ikke. Og som sagt, det er også det der med, at det ikke bare er det, at vi taber kampe. Det er simpelthen det med, at vi samtidig spiller forfærdeligt. Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg skal gå hen med det, som sagt. Det der med vores performances og så videre, det har jeg gået lidt mere i dybden med på relevant podcast, hvor jeg sådan lidt mere går i dybden med hvad jeg er uenig med, eller hvad jeg er utilfreds med ved vores præstationer. Og nu kan jeg godt mærke, nu er jeg lidt high energy, nu er jeg lidt hernede igen, fordi igen, så rammer det mig bare, at det bare er Lampard. Altså, da Sarri forlod, var det hårdt, men det var fordi, det var en træner, der forlod. Basically. Men det, at det er Lampard, det er, der har aldrig været en træner i min tid som Chelsea-fan, jeg har ønsket at se præstere mere end Lampard. Det var virkelig drømmescenariet at se ham først til tops. Det var sådan ligesom sådan written in the stars et eller andet sted. Og så fungerede det bare ikke. Og nu sidder man lidt her og tænker, ja, yeah, det er svært, fordi jeg kalder det på relevant podcast, kalder jeg det ambivalent. Jeg føler, at ordet ambivalent var opfundet til at beskrive de følelser, jeg sidder med lige nu. Altså, at man har, på den ene side siger man, altså, jeg synes selv ordnet set, det var den rigtige beslutning at gå med. Og på den anden side, så jeg sidder legit med en elendig følelse lige nu. Altså fuldstændig. Som sagt, så havde jeg selv givet ham nok januar ud. Altså vi har 2 kampe nu her resten af januar, som er mod Wolves og mod Burnley. Som er 2 hold, vi skal slå. Og den er ikke længere. Altså Burnley ligger som de gør. Wolves er i
forfærdelig form, nok det værste hold i Premier League lige nu, hvis man kigger på form, faktisk, det tror jeg ved det ikke helt præcis. Så ja, det kunne være fedt lige at se, om han kunne vende mod dem, men på den anden side, I get it. Jeg forstår det godt. Altså, noget jeg måske vil snakke om, det er, at det er lidt, altså, mange af dem, der kritiserer beslutningen, synes, at det er fordi, man skulle give Lampard mere tid. Og jeg kan godt forstå pointen i det, fordi hvad nytter det, at du vælger at satse på en mand som Lampard, hvor du siger, okay, vi går måske ind til det her med en anden tankegang, end vi tidligere har gjort. Hvor tidligere har vi hentet træneren for at sige, okay, prøv at høre, dit job er at vinde trofæer, og that's fucking it, okay? Her har vi måske sagt til Lampard, vi forstår godt, at trofæerne måske ikke nødvendigvis er der lige med det samme, men vi forventer, at det kommer på lang sigt. Vi forventer, at du kan udvikle en spillestil, en identitet, et hold, som kan være ustoppelige i flere år i streg. Og for at vi kan nå dertil, så kræver det, at der også er en periode i starten, hvor det ikke går så godt. Hvor vi ved, at vi kommer måske til at vinde trofæer. Vi ved, at vi kommer måske til at kæmpe rigtig hårdt med for at nå i top 4. Men på den anden side, så ved vi, at det er den rigtige beslutning på den lange bane. Og så vælger man at gå med den altså beslutning. Men så alligevel, lige snart det begynder at gå bare en lille bit smule dårligt, så er Lampard ud af døren. Farvel og tak. Og jeg kan godt forstå den tankegang. Det kan jeg godt. Jeg havde også egentlig måske, altså, ja, hvis jeg skal være helt ærlig, jeg sidder med den følelse lige nu, hvor jeg tænker, okay, Lampard, hvis han ikke var blevet fyret, så havde jeg forstået det. Nu er han blevet fyret, og jeg forstår det. Altså, jeg kan se begge punkter et eller andet sted. Det virker lidt som en cop-out. Det virker lidt som, fordi det er bare nemt for mig at sige. Men det er seriøst, sådan jeg har det. Altså, du kan argumentere for begge punkter, synes jeg egentlig godt, man kan, når jeg kan forstå begge punkter. Jeg hælder dog mest til det der med, at fyringen var den bedste. Og her er simpelthen mit svar til det, fordi nu har jeg lige siddet og, man kan sige, kommet argumentet for på den anden side. Som sagt, mange synes, at det er altså uretfærdigt af vores bestyrelse, og de synes, at det er sådan lidt, jeg leder efter det danske ord for det, men altså, man er nogle cowards, altså man er lidt, man er svage. Ved du hvad, fuck it, nu slår jeg ordet op, nu vil jeg vide det. Coward, man er simpelthen en kujon. Ja tak, det var det ord, jeg ledte efter. Altså, det er sådan lidt, åh nej, nu går det skidt, vi må hellere fyre ham og føre nye træner ind, fordi det har vi legit bare brugt de sidste fucking 20 år på. Altså, så I get it, men min ligesom modargument til det, det er simpelthen, og grunden til, at jeg stadigvæk trods alt heller mest til den anden side, der siger, at det var det rigtige at fyre ham, det er fordi, der er forskel på at være inde i en lidt hård periode, og man siger, okay, vi gør vores bedste for at give ham tiden, og fordi vi ved, at på den lange bane, så er det det rigtige valg, og det skal nok vende på et eller andet tidspunkt. Jeg synes dog bare, at så skulle jeg have set mere fra Lampard. Jeg skulle have set mere taktisk disciplin, og noget mere, altså noget, der bare minder om det rigtige. Fordi når jeg sidder og kigger på det, så tænker jeg, jeg aner ikke, som sagt, jeg ved ikke, hvad vores holdopstilling er. Jeg ved ikke, hvad planen er. Jeg ved ikke, om der er nogen plan B overhovedet. Det er basic bare, at vi håber bare på, at vi vinder. Det er bare sådan, ja, gå ud, boys, og gør jeres bedste, og så håber vi, at vi vinder. Ja, obviously ved jeg godt, det er ikke bare sådan. Men det er sådan lidt det føles, når man ser at spille. Og jeg føler nemlig, at der skulle have været lidt mere, der viste mig, okay, på et eller andet tidspunkt kan det godt vende det her, til at man sagde, at nu, altså, nu giver vi ham tiden til at udvikle det her. Men der var, jeg synes, det er meget svært at finde noget ved os, hvor jeg tænkte, ah, okay, det er en god grund til at lade ham fortsætte. Andet end bare, vi håber på, at det sker. Altså, hvis I kan forstå, hvad jeg mener. Det er lidt der, jeg ligger. Så det er simpelthen mit argument til det. Og som jeg også tidligere har været inde på, et af mine ærste argumenter, det er simpelthen, at nu har vi endelig valgt igen. Vi har været kendt for at være det hold, der bare sprang banken for at hente de allerstørste stjerner ind. Og det har været sådan lidt sådan, vi har holdt lidt på det, synes jeg. Jeg føler sådan, den sidste rigtig store signing, vi lavede, det var Kante. Altså, ellers har vi hentet spillere ind som Jorginho, Kovacic, Pulisic. Altså, det er jo ikke store, kæmpe store navne. Det er mere investeringer eller spillere, man har købt af en bestemt årsag. Men her har man simpelthen bare sagt, okay, vi køber Havertz, vi køber Werner. Ikke rigtig, fordi der er nogen plan med det. Simpelthen bare fordi, at det er to virkelig brandvarme navne, som vi håber på kan fungere for os. Fordi det har det tidligere gjort, når vi har hentet store spillere ind. Altså, okay.
så er det det, vi gør. Og så synes jeg bare, at hvis det er den plan, man har, så er det ikke Lampard, man skal gøre det med. Det er den forkerte mand, fordi simpelthen, at han, som han har vist, ikke måske har den taktiske... det taktiske overblik, altså han er ikke moden nok rent trænermæssigt til at varetage den opgave og skulle ligesom integrere sådan nogle spillere på et hold, og det kan jeg selvfølgelig godt forstå er en hård opgave at altså skulle stå med. Som sagt, så hørte man det her med, at det egentlig kun var Chilwell, der var sådan vores mål, og Ziyech havde Lampard faktisk også efterspurgt, så fair play, den får vi også ind. Men ellers, at han har været ude efter spillere som Declan Rice og Tarkowski, hvor man tænker, er det spillere, der er Chelsea-kvalitet? Altså, det vil jeg måske mene, Rice er, og Tarkowski er også en virkelig, virkelig god forsvarsspiller. Don't get me wrong, men altså, der kigger man og sammenligner ham med Thiago Silva, hvor Thiago Silva, han er jo stjernen. Så igen, lidt den der filosofi med, at vi henter stjernerne ind, kommer lidt frem, i stedet for at man går efter et bestemt system eller en bestemt identitet. Og der siger jeg så også bare, at Lampard så den mand, der skal det, hvis han tydeligvis ikke selv har efterspurgt de spillere, han har efterspurgt nogle meget anderledes og andre spillere, så er det måske bare for det bedste, at man siger, så lad os i stedet for, hvis vi vælger at springe banken for så store stjerner, vi skal have dem til at fungere, og det skal vi. Altså, vi skal ikke ende ud med og ligne nogle komplette idioter, som vi har gjort med fucking Kepa. Altså, så tænker jeg, okay, måske er det bare rigtigt at få Tuchel ind. Og det kan så måske lige være mit afsluttende punkt, vi kommer ind på i videoen her. Det er simpelthen det med, at Tuchel er en træner, som... Jeg skal være helt ærlig endnu om det her. Og det vælger jeg at gøre, fordi jeg skal ikke lyde som om, at jeg har fuldstændig styr på ham som træner. Men han, altså, jeg ved ikke nok om ham til at komme med en vurdering af, hvad jeg forventer af ham. Alt andet end jeg ved, at opvistelig så er han en fornuftig træner, og han har været i gamet i sjov nok mange flere år, end Lampard har også været i andre store klubber, Dortmund og PSG selvfølgelig for nyligt. Så måske er det også bare at sige, jamen her får min træner ind, som har det taktiske med sig, han har erfaringen med sig. Ikke nok med det, så er han tysker. Altså, det kan forhåbentlig hjælpe med at få gang i netop Timo Werner og Kai Havertz, som klart de to nye signings, der har haft sværest ved at komme i gang for os indtil videre. Så måske er det også bare for at sige, okay, prøv her, vi går tilbage til C-mål Chelsea, hvor vi simpelthen bare hiver trænere ind til højre og venstre, hiver store stjerner ind til højre og venstre, og så håber vi på, at vi har trofæer. Og ja, det er også fedt. Lækker der en trofæer, dem har vi vundet mange af, og jeg gad godt se os vinde endnu flere, men jeg tænker bare, for ligesom at komme ind på Tuchel, altså, man hører også det her med, at han er en træner, der falder meget ud med bestyrelsen, fordi han er måske lidt en bestemt person, og har sin egen måde at gøre tingene på, og jeg tænker bare, okay, hvis Lampard, klublegenden, kunne komme i problemer med bestyrelsen, på grund af det med Declan Rice, altså, hvad fanden kan Tuchel så ikke lige gøre med sådan en som Abramovic eller Marina? Altså, det virker lidt som en recipe for disaster, som man siger. Altså, det er noget, der næsten kun kan gå galt på den lange bane. Men det er så også det, jeg siger. Okay, vi får ham ind, og lad os sige, han holder sæsonen ud, og så holder han måske to sæsoner mere ud over det. Det synes jeg selv, det er ambitiøst sat, okay? Men lad os bare sige, det er det, vi går efter. Jamen lad os sige, at vi i den tid vinder Premier League og en FA Cup. Okay, det kan man måske godt forvente af den kvalitet, vi har i truppen. Altså lad os være ærlige her. Vores trup er alt for god til ikke at kæmpe med om de helt store titler. Altså der er jeg ligeglad. Der er simpelthen ligeglad, hvad man siger til det. Det vi skal kunne kæmpe med. Og så må man så sige til den tid, okay, men så smutter han til den tid, og så må vi se, hvad fanden vi finder på af løsning der. Altså, I don't know, igen, det har bare været perfekt med Lampard, og skabe en eller anden ære, altså et legacy, hvor vi siger, okay, vi laver simpelthen en United, vi laver en Arsenal, med Sir Alex og med Arsene Wenger, hvad kan man sige, hver især, altså hvor du har en fast filosofi, en fast identitet, som du bare kører på i flere år, og den skal der bare bygges op omkring, og det havde vi muligheden for med Lampard. Nu den spildt chancen, vi henter Tuchel ind i stedet for, og det er måske ikke det bedste på langsigtet, men hey, han kan måske vinde trofæer for os, så yeah, I don't fucking know. Altså, anyways, ja, yeah. Igen, svært at sætte ord på det, svært at opsummere mine tanker, det blev en meget rodet video det her, og jeg har prøvet ikke at snakke alt for meget om Frank Lampard direkte, simpelthen fordi,
Jeg ved, at det vil gøre mig sindssygt følelsesladet, og jeg skal ikke sidde her på video og få tår i øjnene eller noget som helst. Ikke er der noget galt i det, obviously, men jeg vil gerne have, at videoen trods alt handler om noget andet. Fordi jeg sad godt nok og tænkte over det i går, og der kunne jeg ikke lade være med faktisk at fælde en tår, fordi det er egentlig bare sindssygt trist overordnet set. Altså det er en forfærdelig slutning. En forfærdelig skæbne, kan man sige. Sådan er det. Ja. Det var noget pis, og det gør mig ondt at se, at alle spillerne kommer ud nu og skriver ting om Lampard og så videre. Altså, Thiago Silva har været ude, han var en af de allerførste. Gilmore har skrevet. Jeg har set Mason Mount har skrevet. Tomori, jeg forstår, det kan jeg faktisk ikke huske, men der er mange, der har skrevet allerede. Jeg spiller Quetta selvfølgelig også. Som har skrevet deres tak og farvel til Lampard, og det gør mig bare ondt at se et eller andet sted, at det er sådan, det skulle ende. Også bare fordi, at det var lidt et eventyr, vi havde gang i. Det her med Frank Lampard. Altså, jeg vil simpelthen aldrig nogensinde glemme ham for at få spillere ind på holdet som Reece James, Mason Mount, Tammy Abraham, bare for at nævne nogle få. Simpelthen, altså, at få dem integreret og være en fast del af holdet, det er simpelthen noget af det største, han har gjort for den her klub her. Noget, som literally ingen andre træner før nogensinde har gjort. Altså, der var en stat, jeg læste lige efter, han var blevet fyret, læste jeg omkring det her med, at jeg kan ikke huske præcis, hvordan det var. Men han er, så vidt jeg ved, den træner i Chelsea's historie, der har givet allerflest minutter til, hvad kan man sige, ungdomsspillere, akademispillere osv. Så vidt jeg ved. Det var en meget specifik stat, jeg så. Jeg kan ikke lige huske helt præcis, hvordan den går, men noget i den stil. Og egentlig pointen med at nævne det er også bare, at det tegner et perfekt billede, altså af hvordan det har været. Det har været en helt anden filosofi, altså noget jeg i alle mine 10 lange år som Chelsea-fan aldrig nogensinde har set før. Altså det her med, at man sørger for at gå efter de unge. Og jeg ved godt, at det er måske også fordi, vi ikke rigtig har noget andet valg, men alligevel bare, at Mason Mount, bogstaveligt talt, er vores kaptajn i Frank Lampards allersidste kamp, synes jeg, er et meget godt billede, og noget, jeg egentlig er stolt af at se ske, at Frank Lampard nåede at få det med i sin allersidste kamp. Også bare, at vi slutter på en sejr, og det er til hvem der scorede hat-tricket, altså Reece James ligger endda op til det. Altså, det er hans unge spillere, hans engelske spillere, der simpelthen bare ikke skuffer ham. Altså, der simpelthen gør alt for at redde ham et eller andet sted, og det synes jeg er egentlig meget smukt, og på samme tid også så fucking trist, simpelthen. Så ja, yeah. Wow, det er rart at snakke om, rart at sætte nogle ord på det, det er sådan lidt ligesom noget terapi for mig et eller andet sted, og I er så alle sammen bare mine psykologer, som sidder og lytter, og I siger så ikke noget igen, jo, I kan skrive nogle kommentarer selvfølgelig, men der er ikke noget direkte respons på det, men det er ret nok alligevel. Jeg er virkelig, virkelig glad for, at jeg lavede den her video her faktisk, og selvom jeg sidder lige nu, og igen, jeg føler, at jeg har sagt alt, og jeg føler på samme tid, at jeg har sagt absolut ingenting. Altså, jeg kunne legit lave en video, jeg laver ikke engang sjov, men jeg kunne lave en video måske for 2 timer mindst, hvor jeg simpelthen bare sidder og går igennem alt omkring det her, altså holy shit, nu kan jeg mærke, at jeg vil fødselsladet. Så ja, lad os ikke trække den så meget længere. Men ja, Frank Lampard, al respekt til ham, 100%. Som sagt, det med, at han får de her unge spillere ind. Jeg håber virkelig allermest, udover bare, at vi selvfølgelig kommer til at klare os godt igen, så håber jeg bare på, at Tuchel, han fortsat kommer til at bruge sådan nogen som Mason Mount, Reece James osv., Tammy Abraham. Jeg håber ikke, at han bare smider dem af helvede til, som vi har gjort med så mange andre gode unge spillere før i tiden. Altså De Bruyne, Lukaku, Salah. Jeg kunne fortsætte. Ja, jeg håber, de får chancen stadigvæk under Tuchel. Det synes jeg, de fortjener. Jeg håber, han kommer ind med et frisk mindset og siger, okay, prøv her, I skal alle sammen kæmpe for jeres plads. Der er ikke noget med, at jeg smider nogen af, bare fordi jeg hellere vil have nogle andre. Og så håber jeg, at Mason Mount og alle de andre er klar til at vise, at de stadigvæk fortjener en plads på holdet. 100%. Og så håber jeg egentlig bare på, at Tuchel, han kan vente lidt. Altså, det der vil gøre den her proces så meget nemmere for mig, det er at se Tuchel komme ind og bare få det til at fungere. Komme med nogle nye spændende idéer, en ny formation, få Werner til at score, få Havertz i gang osv. Det vil være noget, der vil være med til at gøre det nemmere for mig i hvert fald, at komme igennem den her ligesom, lille transition. Fordi ja, det vil gøre det lidt mere overkommeligt, fordi man siger, okay, det kan være, at jeg mistede Lampard, men i det mindste vinder vi kampe. Og det hjælper altså lidt på humøret som fodboldfan selvfølgelig. Så ja,
igen, Frank Lampard, altså nok en af, ja, det er faktisk sjovt, hvis man har spurgt mig sådan igennem hele min tid som Chelsea-fan, men min absolut yndlingsspiller of all time er, så er svaret Frank Lampard. Så den har jeg også fået, hvis nogen af jer, der var interesseret i det. Frank Lampard er bogstaveligt talt, og det siger jeg ikke bare, fordi jeg sidder og snakker om ham nu, men han har altid været min yndlingsspiller of all time i fodbold. Og det ændrer sig bestemt ikke efter det her. Altså, han har gjort hans bedste som træner. Det fungerede ikke. Det er ærgerligt. Men jeg er glad for, at han fik muligheden. Og skal jeg være helt ærlig, så håber jeg på, at døren ikke er lukket for ham i fremtiden. Jeg håber på, at det er på gensyn, det her. Jeg håber på, at vi bare låner ham ud i nogle sæsoner, og så måske som vi allerede havde håbet på om 5-10 år, ser ham tilbage i trænerrollen, hvor han har fundet mere erfaring, hvor han har fået bygget en større identitet op, altså fodboldfilosofi og så videre, og får det til at fungere for os. Det vil være drømmen. Så ja. Anyways, Lampard, tak for alt. Virkelig. Jeg ved, du ser den video. My guy, let's go. Jeg ved, du ser med, og selvom du ikke har fattet ord af, hvad jeg har sagt, let's go, big up, Lamps. Anyways, altså, ja, jeg sidder og trækker den her video ud. I'm sorry. Det er bare, fordi jeg er lidt svært ved at ende den, fordi selvfølgelig er der flere ting, der kommer, jeg gerne vil have sagt. Men lad os bare runde den af. Min final words kommer til at være Lampard. Tusind tak for alt. Det har simpelthen, og det her, det mener jeg dybt seriøst, det har været en fornøjelse. Han har virkelig skabt en ny kærlighed for klubben for mig, som ingen andre trænere på nær Mourinho og Conte før nogensinde har skabt. Mourinho af sine egne årsager, og Conte af sin specifikt, specielt også helt egen årsager. Men Lampard kommer ind og gør det på en helt ny måde, som jeg aldrig har oplevet før, og det synes jeg er fantastisk. Og for det vil jeg altid, ikke mindst også bare på grund af, at den spiller, han er selvfølgelig, have enormt stor respekt. Men nu er der altså ikke mere, jeg kan få sagt i den her video her. Eller jo, det er der. Men der er også en grænse for, hvor lang den her video skal være. Jeg sad og sagde tidligere, at joket med, at den ikke skulle være 50 min. Og jeg sad low key og tænkte, kan vide, den bliver 50 min alligevel? Det gør den så ikke. Omkring 30 minutter ligger vi på KSV. Så ja, det tager jeg gerne med. Det synes jeg er fint. Igen, sorry, hvis videoen har været lidt rodet. Det har været sådan lidt mere sådan igen, jeg har bare snakket lidt fra hjertet af og prøvet at sætte nogle ord på det, og selvom det har været enormt svært. Men jeg håber, jeg har nydt det alle sammen at se med her. Jeg håber, jeg... Det har været lidt, hvad jeg efterspurgt, fordi jeg har fået rigtig mange spørgsmål omkring det, hvordan jeg har forholdt mig til det her, og jeg håber, det var svar nok i hvert fald. Så ja, puha, we made it, ja, yeah. Ud over det, altså, lad mig høre, hvad I synes om det i kommentaren, hvordan forholder I jer selv til det, både hvis I er udefra fans, altså klart, der kan også være udefra fans, der sidder og måske har en stærk holdning til det her, jeg vil gerne høre jeres, og selvfølgelig også jeres Chelsea fans, hvordan ser I på det, er I enige med mig, er I uenige med mig, lad os have en ordentlig diskussion omkring det, uden at man sidder og sviner hinanden til selvfølgelig, det kunne være rigtig fint, og så må vi tage den derfra, men ja, anyways, andet ikke at sige end, som altid, tusind mange gange tak, fordi at I som alle sammen, hvis I er nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.